Ja. Jamen, jeg er hjemme nu. Ja, jeg skal jo lige ind på døren jo også, altså. Den her kamp her bliver fandme den fedeste nu. Håber sgu ikke, ham dommeren, han totalt fløjter han ihjel igen. Nej, men altså, det er jo fordi, de rykker ned jo, hvis de fortsætter på den måde. Nej, det begynder jo først om 5 minutter jo. Ja, ej, rolig nu, så skal jeg nok nå det jo. Jamen, altså, på der fjernsyn er ikke tændt nu, jeg skal lige have tændt det først jo også. Skat. Hvorfor er du ikke tændt for kampen endnu? Hej. Jeg kunne ikke finde fjernbetjeningen. Mener du den her? Eller... Lasse Nielsen er oppe og duellerer med. Ja, det er det faktisk. Kommer lige en brøkdel højere og stop op og se. Vi tager det roligt her. Ja, det er fint OB-spil. Emil Larsen. Ja.